It's ninja time, baby. ja. Der er simpelthen kommet ny, sådan, der kom sådan en Wild Week, som var i sidste sæson også, hvor der også noget med, der var noget med noget guld, og noget med noget ild, som det er forfærdeligt. Og Shockwave, der gav ekstra boost og sådan noget. Den her gang, der er det simpelthen ninja time. Det vil sige, at jeg ser på, alle sniper er blevet suppressed. Alle AR's, altså en SCAR's, skulle vist være suppressed SCAR's. Og så tror jeg også, alle pistoler er blevet suppressed. Men shotgun, der er så virkelig nogen suppressed shotgun. Det ville kunne et eller andet. Nå, altså alligevel ikke. Men, og så skulle den der Propifier, den skulle være, spawn rate, den skulle være sat op på den. Så, det er lidt nice. Udover det, så er der også lidt quests, som... Jeg ved ikke, om jeg skal gå efter dem som sådan. Jeg snakker om klar på et eller andet tidspunkt alligevel, så hvis jeg kommer på mulighed for det, så kan jeg være klar nogle af dem. Fordi jeg vil gerne have den der Shadow Superman style der, så der skal man have klart et vist antal epic quests. Og ja, hvis jeg kommer lige lige ser noget jeg kan klare, så går jeg lige gøre det. Men for eksempel så der var travel, altså 2000 meter i en UFO, orker man det. Okay, sniper, at det går, var det forskellige. Men der har vi pistolen her. Som gen, den er stadig spillet. Sniper, den er ikke suppressed her. Det går, at den... Nå, det er fordi, at jeg tror ikke, der kan spawne lille og guld sniper i lobbyen. Men så alligevel, det er... Det skulle vist egentlig være kun de lille og guld versionerne af dem, der er blevet suppressed. Jeg tror stadig godt, du kan få blå normale sniper. Og der er en. Og den er suppressed. Nej, det var bare en af hver. Okay. Glem at jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved, hvad de er der i hvert fald. Om de er dem alle sammen, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Nu lander vi i Corny. Det jeg håber, det står der ikke nogen steder. Men, altså det ville kun noget, hvis der ikke var scannere. Hvis de har fjernet dem midlertidigt på grund af det her. Jeg tror ikke, at de har gjort det. Men det er bare et lille håb, jeg har. Det vil kun noget. Han har en skar. Okay. Ja, så han fandt en sniper. Fordi der var det ikke suppressed, den der, han fandt der. I don't know. Det går, så kan man også godt ikke være sneaky. Jeg så ikke nogen scanner, men jeg døde også ret hurtigt, så jeg ved ikke helt... Jeg håber stadig på det. Fuck! Så meget for at være sneaky, var. 30 og 25. Den giver så dobbelt i hovedet, den her. Jeg har ikke set en normal pistol nu. Det kan godt være, at alle pistoler bare er blevet skiftet ud. Men... Skal være det? Tak. Man skal stoppe, når lejen er god. Så har jeg fået et godt item. Så skal jeg ikke bruge en penge. For det ender med at gå galt. Så... Eller... Skal man lige en mere, måske? Burde man? Lige en. Okay, jamen så ved man det, hvor man skal have fat i dem hen. Han har set mig. Han død. Og så var det bare kunne spamme ind i en husk med, ja. Okay, fair nok. Ja. Let's go. Okay. Hvad skader den i hund? Hvad skader den? Sådan lidt. Hvordan er man? 91. Det var da et mærkeligt antal. Den kan... Okay, så man kan ikke snyde dem der. Eller hvad? Eller bare fordi det går den her vej. Den prøver ikke at tage mig, gør den. Jo, det gør den lidt. Wait! Ej, hallo. Hvad? Det kan man... hvordan fanden er jeg lige kommet ud her? Der er jeg jo død. Stort set. Kan man snyde AI's? Jeg er ret sikker på, det er en AI. Jeg kan se op der, han hvis jeg... Det gør han. Okay. Det er good to know. Nej, hvis han godt... Nej! Hvordan hvis han nå mig? Okay, jeg tror måske, du var ham, der læste mig før. Og han mistede ikke skud. Ja. Den første gang, jeg havde placeret mig, jeg tænkte, nå ja, der er en... Ja, men jeg ved godt... Ja, jeg kan godt se det. Tak for, du lige pointede af. Jeg skulle måske lige smadre det andet toilet først.
Okay, han vidste godt. Men derfor, altså, kunne det godt være, at han lige har valgt at skyde på et andet toilet først? Hvorfor vidste han lige, at det var mig? Det synes jeg, det var hacks. Men okay. Det ser de ikke. Ej, nej, de ser mig ikke. Det er... Fuck. Men scanner gør han måske. Det tænker han slet ikke over, det der. Hvorfor, altså, hvorfor skulle han tænke over det? Når han ikke må gemme sig. Og der. Det tænker han ikke over. Galt er en kont. Nå. Ja, men sådan er det jo. Han må lige kigge sig lidt. Det er faktisk meget fint, at lige snipe ham. Fordi den vil jeg ikke lyst til at fight mod. Så kan vi gå videre. Jeg er så hyggelig. Hvad er det en... Ah, det er en rigtig spiller. Ej, okay. Okay. What? Fair nok. Han kan også laser. Holy shit. Var det med pistol? Nej, det var det ikke. Det var det. Okay. Det var også dårligt, at jeg lige ramte det snipe der. Det var faktisk meget dårligt. Men altså, what? Jamen, så skal jeg crafte dem herovre. Og det kan man også godt. Du kan godt crafte suppressvåben om til de andre der, hvis man gerne vil det. Åh, oh, et save! Okay, jeg tænkte, den var skadet igennem. Det gjorde den ikke. Åh. Oh. Ej, det er lidt sjovt. Det er lidt fedt, at man ikke kan se, hvor man er skudt fra. Det kan jeg altså godt lide. Den tror han, det er den der. Ej, han kan. Ej, jeg elsker det. Mange der. Ninja style. Let's go. Hvor er meget liv? Okay, wait, han er helt meget op. Dang it. Se, det er meget bedre, når jeg er ninja. Det der, det fungerer slet ikke. Hvis jeg laver en misser skud. Men han er godt nok helt meget op. Så chill. Kom her, kram i stedet for det der pis der. Kom nu. Er du godt? Ikke alt det der toxicity, det gider vi simpelthen ikke. Det er totalt meget bimse det. Ja, se, så. Det var godt. God dreng. Nå, igen. Okay, så får en kram, ja. Nå, det nåede vi ikke. Det er jo heldigt. Hvad fanden sker der? Altså, jeg kan ikke klage. Det anden game træk, jeg finder en lille bump i en chest of form. En normal chest, vil jeg mærke. Og står lige stille et eller andet sted, og så begynder at snipe. Sten. Nej, ikke goddag. Ikke goddag. Nej. Nej. Jeg kan ikke se dig. Jeg går mærke. Jeg skal nok få snipe herfra. Jeg går ikke ned herfra, uden før jeg nakker en med sniper. Ja, det er nok ikke rigtigt. Holy shit, den kom. Og jeg elsker det. Holy fucking shit. Er det den pickaxe, jeg skal samle ind til? Den er på størrelse med den der hammer der. Okay. Ved du hvad, den er ikke så interesseret i alligevel. Hvor blev han af? Nej, han vidste. Her. Det er ikke kønt,
de ting, jeg foretager mig. Det må jeg bare sige. Den kan ikke køre, mate. Det er jeg ked af at fortælle dig. Ja. Yeah. Nej, ikke flere. Not now. Oh, fuck. Nej, ikke gør det der. Ja, skyd for hinanden. God idé. Så sidder jeg hernede. Nej! Hvorfor kommer der tre mand kørende i biler? Hvad fuck? Og så var der en mere bag mig også. Oh my god. Okay, han er så kæmpe buff. Men altså... What? Hvad fuck er det for en bil? Hvorfor kommer der tre mand kørende? Holy shit. Så har vi lige et sidste game. Fordi det er det, jeg kan nå. Ja, som sagt har det ikke lige været den bedste dag. Men... Ja, ja, sådan er det. Jeg rammer ikke rigtig noget i dag. Det er sådan, ja. Ikke jeg nogensinde spiller sådan vanvittigt godt, men jeg kan godt mærke, når jeg rammer bedre end til nogle dage end andre. Det tror jeg sådan har vi det alle sammen. Det kan også være, jeg bare skulle... Jeg siger det her tit. Jeg skulle måske bare begynde at varme op, når jeg er med at spille. Men det magter jeg ikke. Der hopper bare ind, og så ser jeg, hvad der sker. Hvis jeg ikke gider bruge sådan en team på at varme op i en creative, det synes jeg ikke, det er det sjovt. Good, man. Lige tage Xiaomi med her. Ja. Så lad gå. Jeg troede lige, det var Xiaomi. Øj, hvad der pisser videre. Oh. Det er Xiaomi, ikke også? Jo, okay. Don't mind the flamingo. Oh fuck, okay, okay. Xiaomi, gør noget. Xiaomi. Xiaomi, du gør ikke ret meget. Du gør noget nu, tak. Lad jeg lige, af, så bruger jeg lige Xiaomi som bait. Nej. Xiaomi, gør noget. Xiaomi, skyd ham. Xiaomi, skyd ham. I love you, Xiaomi! What? Er det ham? Bro, jeg er out. Xiaomi. Pas dig selv. Den kommer nok til at launche efter mig. Den. Godt, Xiaomi. Du har dem. Du er død. Fuck. Den gjorde det godt dog. Jeg føler ikke, at de kommer så højt op mere. Nej, det er så, at de må være blevet... Må have kommet cap eller et eller andet. Sådan. Jeg kunne før gøre det her... Eller det ved jeg godt, hvorfor jeg gør, men jeg har ikke lyst til at gøre det. Jeg fandt... Der er tre big shields, jo. Jeg tænker, det er dumt. Det er også en big test, jeg kan se, fordi jeg er dum. Det er da... Jeg kan sætte dem med. Jeg snakker om... Ej, men mit... Big pump, den er bare... Bum, eller ikke. Nej. Nej. Spil. Det er et ret træls tidspunkt, at... Sådan, vi er back. Okay. Jeg tror, de har bedre chance end mig, for der er en af dem, der har en flipgun. Jeg har ikke så mange match tilbage. Hvad er det? Det mest ufortjente scuff win, jeg har fået nogensinde, tror jeg. Men...
Ja, når man har sådan en dag, hvor man ikke rammer noget, så må man bare tage det med, man kan få. Det er et win. Er det et godt win? Nej, overhovedet ikke. Men også lidt fortjent, synes jeg, efter jeg er blevet... Jeg har været elendig. Så. Det tager jeg med. Hvis jeg kunne lide den her video. Og hype på Wild Week, eller hvad det nu kalder det, den her song. Og har I nogle idéer? Altså, hvad er jeres forslag til, hvis I skulle lave en Wild Week? Hvad skulle det så være? Fordi vi har prøvet på et stykker sidste sæson. Og jeg ved ikke, hvad det skulle være, ærligt. Noget stinks kunne være meget sjovt. Så stinkbuen kom tilbage måske, og man kunne, og der var stinkgranater og stinkfisk og sådan noget. Også om de er virkelig broken, men det var lidt sjovt lige, for jeg kan godt lide dem. Så ja, har I nogle bud, ved nede i kommentarerne. Alt sammen bare en rigtig god dag.